Ja. Så nu har jeg trykket. Super. Okay. Jeg skal fortælle om syntesen af acetylsalicylsyre, som vi har lavet på klassen. Og selve reaktionen ses her, hvor salicylsyre og etansyreanhydrid reagerer for at danne acetylsalicylsyre, og etansyreanhydrid bliver så splittet op i, altså den ene del bliver brugt i syntesen af acetylsalicylsyre, og den anden del det bliver så til eddikesyre. Og det sker ved en esterdannelse, eller der bliver dannet en ester, men det er en kondensationsreaktion, hvor H'et her sætter sig på en af de her to, vi kan sige, den bliver splittet her, etansyreanhydrid, så vil H'et sætte sig på O'et her, for at danne eddikesyre, og den her del vil så sætte sig på O'et, så en O og C hænger sammen, og så har man lavet en ester, og det er så acetylsalicylsyre. I vores forsøg, der lavede vi acetylsalicylsyre ud fra 5 gram salicylsyre og 8,115 gram etansyreanhydrid. Det var 7,5 ml, men jeg har bare omregnet det. Og for at finde ud af, hvad for en af de to, der er den begrænsende reaktant i vores reaktion, ud fra hvor meget man har puttet i, der bruger vi den her formel, hvor stofmængden er det samme som massen over molarmassen, og stofmængden af salicylsyre har regnet ud til at være 0,036 mol, og stofmængden af etansyreanhydrid til 0,079 mol. Og vi ser heroppe i reaktionen, at de reagerer 1 til 1, og det vil sige, at man kan højst danne 0,036 mol acetylsalicylsyre, og det svarer til, at der kunne dannes 6,49 gram acetylsalicylsyre. Selve reaktionen, eller vores syntese, foregik ved, at vi puttede blandingen af de to stoffer, salicylsyre og etansyreanhydrid, i et vandbad, som vi havde varmet op til 60 grader Celsius. Og salicylsyre er ikke specielt opløselig i vand, så den her blanding, som vi havde puttet i vandbadet, den var hvid, fordi at der var noget heterogen hvidt stof, og det var salicylsyren. Men da det blev opvarmet, så blev det så farveløst. Det reagerede bare. Og til sidst under opvarmningen, der fik vi dannet et hvidt stof. Og det hvide stof, det kunne vi så udkrystallisere ved at sænke temperaturen igen. Og når vi så havde fået, altså vi tog det her reaktionsblanding tog vi ud og kølte ned, så kom der krystaller i, så puttede vi det i en Büchner-trakt her, hvor der er sug på. Der er sådan et filter her, så vil krystallerne lægge sig herover. Det var det vi fik gjort, og så resten af stoffet bliver, det rører sig igennem, altså væsken. Og det gør det under sug. Og på den måde fik vi så omkrystalliseret. Det gjorde vi 2 gange det her, for at få som rent et produkt som muligt. Vores resultat blev, at vi fik dannet 4,043 gram acetylsalicylsyre, og det svarer til en udbytteprocent på 62,3%. Og vi testede vores færdige produkt ved en TLC-analyse, hvor vi brugte acetat som bærevæske. Og resultatet blev, at vores startstof, altså salicylsyre, det har jeg sat her, det kravlede så langt op af TLC-pladen. Og vores produkt, som vi havde i midten, det har så ikke kravlet lige så langt op. Det vil sige, at vi har i hvert fald fået dannet et nyt stof.
og vores reference, som var ren acetylsalicylsyre, som var købt, eller som lå på lager i hvert fald, det kravlede nogenlunde lige langt op. Det ser vi, fordi at værdien, forholdet mellem den længde, der er her, mellem væskelinjen og startlinjen, og så hvor langt stoffet egentlig er kravlet op. Her. De svarer nogenlunde til hinanden. De er meget tæt på hinanden, så det er sådan lidt måleusikkerhed. Ja, det er jo heller ikke helt rent vores stof, nødvendigvis. Så det betyder, at vi med meget stor sandsynlighed i hvert fald har fået dannet acetylsalicylsyre. For så at forklare, hvorfor at vi ikke har så højt en udbytteprocent. Det kunne være på grund af, at omkrystalliseringen ikke forløb 100%. Altså der har stadig været acetylsalicylsyre opløst i den væske, vi kørte igennem bygnertragten. Og det kunne vi også se, fordi at der kom lidt krystaller en gang imellem dernede. Den anden mulige ting, der kunne have haft indvirkning, det er, at der kan foregå en anden reaktion, hvor at den her del af ethansyreanhydrid reagerer her, for så at danne et andet stof, som jeg ikke lige har navn på. Men det er i hvert fald også en fejlkilde. Det var det.